Hej, jeg hedder Henrik. Jeg skal vise dig, hvordan du opsætter din MA-mail på din MA-konto, og hvordan du tilgår den på webmail. Man kan selvfølgelig starte med at klikke sig videre her fra forsiden, men heroppe der kan du taste for eksempel HVF 367 hv.dk, og så kommer du direkte ind på Plovotillians hjemmeside. Her taster du dit login og dit password. Sådan. Så er du logget ind. Alle dine aktiviteter ligger her. Herover har du redigeret min profil. Klikker du på. Og der har du så de forskellige informationer. Det er super vigtigt, at du sørger for, at de her informationer er opdateret. Så det vil sige, hver gang der sker en ændring, at du så går herind og ændrer på de ting, der retter de ting, der er forkerte, hvad det vil sige. Fordi det er faktisk herfra, man kan få fat i dig. E-mailen for eksempel, som du kan se her, det er min MA-mail allerede. Og den er jeg opdateret. Du ændrer bare her og trykker gennem. Det er ikke svært. Webmailen, din er højst sandsynligt ikke sat op, og derfor så hernede i bunden, der skal du så aktivere den. Når du har gjort det, så kan det gå op til 24 timer, før at det er på plads. Så det næste skridt, jeg viser dig nu, det kan du måske ikke gøre før senere. Men det er så, hvad det er. Du hopper på forsiden igen. Nu skal vi nemlig have fat i webmailen. Så scroller du lidt ned, og herover der har du et link. Og når du klikker på det, så er du direkte i Outlook Web App. Her, der taster du de samme ting, som du bruger for at logge ind på hv.dk, og så er du på Web App. Som du kan se, så er der ikke så meget at kigge på lige nu, fordi jeg har rullet op lige meget. Du klikker herover på indstillinger, opret en indpakkeregel, sådan der. Ny. Anvend denne regel, når meddelelser ankommer, og vi vil have alt. Derfor anvend på alle meddelelser her. Og så skal vi vælge en fremgangsmåde. Hvad skal der ske? Vi vil gerne have omdirigeret meddelelsen til. Så kommer der en hel masse muligheder op her, og nu skal jeg lige have fat i bunden der, sådan. Det som du gør her, det er, at du går ned til, og så skriver du den mailadresse, som du vil have forrettet mailen til. Min mail @adr.dk eksisterer ikke, men den er rigtig, og derfor når jeg siger OK til det og gem til det, så spørger den, om den skal anvendes på alle efterfølgende meddelelser. Så siger du ja til det, og nu har du oprettet en regel, der siger, at når der kommer mails, så skal den sendes til min mail @adresse.dk, og det er sådan set det. Når du så har gjort det, så skal du så tilbage igen til hv.dk. Igen skal du redigere min profil. Og som nævnt før, så går du ind og så siger du, nu vil jeg gerne ændre den her mail til min mail adr.dk. Og så siger du gem til det. Hvis du støder problemer, så kontakter du mig. Hvis du har spørgsmål, så kontakter du mig. Hvis du ikke mener, du kan overskue at gøre det her, så skal jeg gerne gøre det for dig. Så kontaktinformationerne, dem finder du under kontakt os. Så mange var ordene. Held og lykke med det, og vi ses.